Ja, det som vi nu skal, det er sådan set at se på det her i et historisk perspektiv, altså organisationerne i et historisk perspektiv. Og derfor så skal jeg bede dig, Jørgen Blomqvist, om at komme op og sætte det hele i perspektiv. Jeg forstår, at du vil tale om fugle eller et fugleperspektiv, og så er det jo rigtig smart, at du skal lidt op. Jeg plejer nu som regel at have hovedet ret højt oppe. Jeg skal jo tale om Ravnen, Halvor og de andre, men det skal jo ikke selvfølgelig blive det rene personalhistoriske. Det drejer sig om, det er at fortælle lidt om de tidlige organisationer, hvordan det egentlig udviklede sig, og også lidt, men meget lidt om, hvad det var for mennesker, der var bagved. Det hele, det med at forvalte ophavsrettigheder gennem organisationer, at det ikke er rettighedshaverne selv, det går faktisk ganske langt tilbage. Stort set lige så langt tilbage som ophavsretsbeskyttelsen. Fordi den første organisation af slagsen, ikke en egentlig kollektiv forvaltningsorganisation, men snarere et agentur, blev stiftet helt tilbage i 1791, samme år som den første ophavsretslov kom til i Frankrig, lige efter revolutionen. Det var Beaumarchais og nogle af hans samtidige, som stod bagved, dramatikere, og de lavede så det her agentur for forvaltning af dramatikernes rettigheder til teateropførelser. Sagen var jo den, at hvis et teaterstykke blev sat op i Paris, jamen så kunne man jo sidde og stenografere teksten, og så sætte det op på provinsteatrene bagefter, og det kunne dramatikerne ikke håndtere. Så derfor så lavede man det agentur. Men ellers vil jeg nok sige, at det man i første omgang forbinder med... Hvor skal jeg pege hen for den? Der. Nå, der kom jeg så for langt. Det, man først og fremmest forbinder med starten af kollektiv rettighedsforvaltning, jamen det var en aften i 1847 på Café Les Ambassadeurs. Det lyder pompøst, det var det knap nok. Det var sådan en fin lille pavillon, det er den, som I ser til højre her, og som var sådan en pavillon, der var sat op der, hvor Champs-Élysées ligger nu. Det var en park, og rimelig prunkløst. Der er ikke nogen, sådan en scene, hvor... Jo, der var en scene, men det var sådan nogle bukke, og så brædder på. Der sad musikerne, og folk sad også med borde med lange brædder, der var lagt på bukke og bænker og sådan noget, uden dørs. Så det var sådan, og hatten gik så rundt en gang hver halve time for at betale for musikerne. Sådan var det. Og senere blev det et meget berømt fantasiekle-etablissement, men det var først senere, og dengang så det sådan her ud. Og den her aften i 1847, der kom så to komponister, Alexandre Bourget og Victor Parisot, og spiste og drak og nød det hele, og så nægtede de betale regningen for mad og drikke, fordi så synes de nemlig, at restauranten skulle også betale for den musik, som de havde skrevet, og som man havde spillet. Og altså, man kan jo godt se her, at... Det er jo ikke luksusen, man kom for, det var for at høre på musikken. Det blev til en retssag, og den vandt de. Og det førte så til i 1851, at man stiftede det franske kollektiv forvaltningsselskab for musik, SACEM. Det var en tidlig start, og den blev ikke rigtig fulgt mange andre steder med det samme. For det første havde Frankrig dengang en meget avanceret ophavsretslovgivning, som simpelthen gav rettighederne. Tilsvarende rettigheder for offentlig opførelse af sange og danse, altså ikke de store stykker, sådan symfonier og sådan noget, men sange og danse, små stykker, de kom faktisk for eksempel i Danmark først i 1912. Og selv da lavede man ikke nogen kollektiv forvaltning. Da man begyndte så småt med lidt, men det var ikke det store. Hvad der har været årsagen er lidt svært at sige. Jeg ved, at i nogle lande, for eksempel i England, var musikforlæggerne, som jo var meget stærke i det her, imod. Fordi de mente, at hvis man opkrævede penge for, at musikken blev spillet offentligt, så fik man ikke promoveret mod nodesalget. Og dengang havde et ordentligt hjem klaver, og folk kunne ikke spille plader, for de eksisterede ikke. Derfor så måtte man jo spille musikken selv, hvis man skulle høre den. Og derfor så var der salget af noder, var jo sådan noget, der spillede en rolle. Men det vendte så omkring grammofonpladen sådan virkelig gennemslag, fordi så lige pludselig købte folk jo ikke noget mere, så købte de her plader, som blev udgivet af nogle andre end musikforlagene, og så fik musikforlagene pludselig en interesse i at tjene underskuddet med nodeudgivelsen ind. Hvorom alting er, man stiftede i 1926 Koda. Der var den.
Og blandt, der var flere involveret, herunder også brødrene Wilhelm Hansen, som jo stod for det dengang, og stadigvæk mest vigtige og største musikforlag her i landet. Men Johannes Ravn Jonsen var en meget vigtig person der. Han var en flittig skrivekugle, journalist og dramatiker, og havde blandt andet været medforfatter på det teaterstykke, som hed Bakken Margrethe af Danmark, og som senere blev en film, der stadigvæk har et efterliv på DVD-markedet. Vi har plakaten for den der. Men altså, hans hovedværk, det var jo reelt Koda. Han var medstifter af Koda, som altså kom til der i 1926. Man skal jo passe på ikke kun at hægte op på en person, og det gælder for det hele her. Men jeg synes stadigvæk, det er værd at holde fast i, at de enkelte personer, Ravn Jonsen, han var ikke kun medstifter, han var også i mange år direktør for Koda, og at være direktør for sådan en organisation i stereopstartsfasen, det er ikke for de sarte. Han blev gjort til grin til højre og venstre, og han blev udsat for utrolig meget kritik. Det er bestemt ikke nemt, og det er jo selvfølgelig også klart, at netop for brugerne, hvis for eksempel man starter en virksomhed, og den går ned på grund af, at man ikke rigtig har tænkt konkurrencemodellen igennem, jamen så er det altså nemmere at sige, at det er også de kvejhovedede koder, der skal have penge. Det er meget nemmere end at sige, at jeg havde ikke tænkt det godt nok igennem, da jeg startede den biks. Sådan er det stadigvæk. Nå, men Koda var ikke den eneste organisation. Der var også andre organisationer, og nogle af dem endda tidligere end Koda. NCB blev stiftet allerede i 1915, oprindeligt som et privat firma, senere et aktieselskab, og faktisk i sin tidligste inkarnation repræsenterede de både fremførelsesrettigheder, som Koda senere tog over, og de mekaniske rettigheder, som NCB jo stadigvæk tager sig af. Det var P.J. Carville, som stod bagved. Han havde været musikforlægger, og stiftede sig den her organisation først og fremmest baseret på aftaler med franske og andre udenlandske rettighedshavere. Radiokassen har ikke kunne finde ud af nøjagtigt, hvornår kom til, men formentlig efter, at man havde fået fremførelsesrettighederne i 1912. Det var et samarbejde mellem Forfatterforeningen og Komponistforeningen, og Radiokassen lever stadigvæk faktisk som aktivitet i Dansk Forfatterforening, som sørger for, at der bliver afregnet til forfattere for oplæsning af deres værker i radio og tv. Men musikdelen af det blev så taget ud og overtaget af Koda. Og Beaumarchais gamle agentur fra Frankrig var faktisk også videreført i Danmark allerede fra 1906 i Danske Dramatikere Forbund, som lavede et agentur for forhandlingen af fremførelsesrettighederne for dramatiske værker. Og det var blandt andet Emma Gad, som jo vidste, hvordan man skulle opføre sig ordentligt, som stiftede det i 1906. Koda Dramatik kom til det senere i 1935 med lidt tilsvarende dels af agentur for dem, der ønskede det, og dels i forbindelse med den daværende afgift til den kulturelle fond, og sikre, at pengene, som teaterforlagene skulle betale der, blev indkasseret. Det er de egentlige ophavsrettigheder. På de nærstående rettigheders område var der faktisk også meget tidlige aktiviteter, men dengang ikke som nærstående rettigheder. For beskyttelsen af de udøvende kunstnere, altså musikere, skuespillere og pladeselskaber, kom jo først til med lovændringen i 1961. Men allerede tilbage under 33-loven havde man faktisk sådan en forvaltning. Gramo hed det, det var oprindeligt en organisation stiftet af gramofonpladeselskaberne, blev efterhånden reelt en afdeling i Koda. Og grunden til det var, at man dengang anså de her rettigheder som ikke selvfølgelig, altså der var en beskyttelse, men det man sagde, det var, at pladeproducenterne i og med, at de lavede indspilningerne, så bearbejdede de musikværkerne, og derfor havde de en ophavsret som bearbejdere. Den hang sådan lidt i teorien og var måske ikke den allerbedste løsning, men det fungerede i praksis, og så fik man det rettet til med 61-loven netop, fordi at den teoretisk var lidt langt ude. Men man havde altså en afdeling i Koda Gramo, som sørgede for, at der blev opkrævet penge fra plade til pladeselskaberne, når plader blev spillet offentligt, i hvert fald når de blev spillet i radio og fjernsyn. Eller i hvert fald i radio, for fjernsyn var knap nok kommet til dengang. Men med 61-loven gik så, i forberedelsen af 61-loven, gik gramofonpladeselskaberne og de udøvende kunstnere sammen, lavede en henvendelse til Folketinget og fik forbedret beskyttelsen på forskellige områder og fik lagt ind, at i stedet for, at pladeselskaberne skulle forhandle og forvalte de her rettigheder på vegne af de udøvende kunstnere og dem selv, så kunne man i stedet for lave en fælles organisation, som blev godkendt af Kulturministeriet, som så kunne gøre det på begges vegne. Det blev til Gramix, som blev oprettet i 1963,
Og her vil jeg sige, at jeg har ikke noget billede af Otto Lassen, men Otto Lassen, altså var landsretsafører, han havde selvfølgelig en meget vigtig rolle i Gramex's første år. Blandt andet også internationalt ved, at han var med til at forhandle London-principperne, som gjorde det klart, at det sædvanlige princip, som man kendte fra CODA, at pengene skulle udlodes individuelt til de enkelte rettighedshavere i overensstemmelse med, hvordan man nu kunne få dokumentation for, hvordan brugen var. Det kunne man godt tage lidt mere løst på en række områder, hvor man rent praktisk ikke kunne få dokumentation af brugen. Der kunne man i stedet for lade pengene gå til de forskellige faglige organisationer, som så kunne bruge pengene til legater og så videre, og for eksempel også til legater og anden kollektiv anvendelse. Det blev så reguleret internationalt på den måde her, sådan at man måtte gøre det, men inden for visse nærmere aftalte rammer. Og han var også med til at få lavet de såkaldte A- og B-type internationale gensidighedsaftaler, hvor kodasystemet var, at man afregnede det hele og fordelte det, men det var også, fordi de var sammenlignelige systemerne. Her var forholdet det, at de penge, som man fik for eksempel at spille plader i radioen, var meget forskellige fra land til land, og derfor kunne man ikke rigtig sammenligne, og derfor sagde man i en række tilfælde, så er det altså meget smartere at ville lade pengene blive i optjeningslandet, hvor de så kan blive fordelt, eller enten kollektivt eller individuelt afhængig af London-principperne, i stedet for at sidde og udveksle i detaljer, som man kunne gøre mere fornuftigt og økonomisk rationelt på kodeområdet. Sådan kørte det så en række år, men i 70'erne begyndte der at ske væsentlige ændringer. Vi fik fotokopiering, vi fik kopiering på lyd- og videobånd, og det gav anledning til en masse reaktioner, ikke mindst fra de offentlige institutioner, som skoler og biblioteksvæsen osv., fordi det var dem, der havde råd til at have de her ret dyre maskiner, som det var dengang. Også handelsflåden var involveret her. De søfarende, der var dengang, var der stadigvæk danske søfolk ude i verden, de ville jo gerne kunne se Danmarks Radios programmer. Og det kunne man nu give dem ved at optage dem på videobånd og distribuere dem, men det krævede en rettighedsclearing. Man var klar over allerede tidligt i 70'erne, at det var nødvendigt at gøre noget ved de her ting. Og en væsentlig udvikling var, at man stiftede kassetteudvalget i 1973. Det hed kassetteudvalget, fordi det drejede sig netop om kassetter til søens folk og til brug i skolerne. I dag har man skiftet navn, det hedder Samrådet for Ophavsret, og beskæftiger sig ikke kun med kassetter. Men en af ildsjælene, selvfølgelig der var masser af organisationer, dengang jeg var med i det, var vi en 24 organisationer, men der var mange organisationer dengang, men jeg tror godt, det er fair at sige, at en af ildsjælene bagved det, og en af de vigtige initiativtagere, var professor Halvor Lund Christiansen, som jeg ikke har noget billede af her, fordi vi har ham hernede i byste, modelleret af Anders Tinsbo. Han var dengang en meget, meget vigtig faktor i opbygningen af de her ting, selvom han selvfølgelig, igen skal gentages, ikke var den eneste, der var involveret. Der kom den. Men ud af samrådet kom jo så også organisationen Copydan, som jo reelt er en ramme, nærmest et hus, et fælleshus, hvor i der foregår så mange aktiviteter, at muren jo nærmest er ved at sprænges, som det kan se af vedlagte illustration. Copydan blev etableret igen med mange dygtige og ihærdige mennesker samvirken, men også med Halvor som en væsentlig samlende kraft. Han var jo formand for UBVA, ikke at forglemme, men han var også direktør for CODA og vidste derfor noget om, hvordan rettighedsforvaltning fungerer. Og det så var genistregen, hvor man så lavede en fællesforening, som ligesom står for det overordnede administrative, og så byggede man en række mere eller mindre selvstyrende sektorer op, som så kunne stå for de forskellige rettighedsforvaltninger på en meget fleksibel måde. Her har jeg så skrevet, hvad de hedder de forskellige sektorer i dag. Men man startede med fotokopiering, man startede med tv til søfarerne og undervisningskopier, altså tidsforskydning af radio- og fjernsynsudsendelser, ikke mere skole-tv-udsendelserne, sådan at eleverne kunne se det, når de havde timer, og ikke nødvendigvis, når det blev udsendt. Det forvaltede man, og efterhånden har det så udviklet sig med blankbånds viderlag, som jo i dag hedder Kultur Plus, og kabel-tv-sektoren, som i dag hedder Verdens-tv, osv. osv. Men altså en meget fleksibel struktur, og også en struktur, hvor der er fleksibilitet imellem, hvor meget sætter det centrale system sig på, og hvor meget laver man i de enkelte organisationer. Nej, så kom jeg så for langt. Ifølge med det er der så også sket en,
en knopskydning af organisationer iblandt rettighedshaverne. Og her kan jeg jo så nævne, hvis vi holder fast i det personalhistoriske, Johan Slytter, som jo har været med til at starte organisationerne Filmret, Filmkopi og Kopifon, som jo i høj grad er organisationer for producenterne, som indgår i Copydan, men som for eksempel står for, sådan som jeg forstod det, for distributionen af de penge, der kommer ud fra Copydan. Og vi har advokat Sten Lassen, som jo stod bag og var med til oprettelsen af UBOD, i dag UBO, altså radiofoniernes organisationer, som jo ikke mindst er aktive i forbindelse med kabelspredning. Men der er mange flere. Det her, det er jo ikke noget enkelt personer gør, det er noget mange mennesker gør. Sammenfattningsvis, så vil jeg så sige, at selvfølgelig har ildsjælene været med til at skabe de her organisationer, de har været meget vigtige, men man har udvist rettidig omhu, når der har været behov for det, har man lavet en administration. Man har formået at samarbejde på tværs af meningsforskellene. Udøvende kunstnere og pladeselskaber skal være uenige om, hvor meget penge der skal betales for indspilningerne, forfattere, forlag osv. osv. Man har alligevel kunnet, på trods af de naturlige uoverensstemmelser, gå sammen om det. Man har lavet effektive og billige administrationer, hvor man har formået at afveje den individuelle dyre afregning med den kollektive billige afregning og fået det til at køre. Og man har lavet moderne, serviceorienterede organisationer, som ligger langt fra den beskrivelse, som Hartvig Jacobsen gav i 1941 af Koda, som en oppebørsels- og kontrolmyndighed. Tak. Ja, nej, nej, nej. Jørgen, inden du lige går ned, kan vi lige nå et enkelt spørgsmål, som i hvert fald trænger sig på for mig, når jeg hører den her historiske sammenfatning, og det er, hvis du på en eller anden måde kan sige til os, hvad historien sådan kan lære os i forhold til ophavsret, også i forhold til den situation, vi står i nu. Jamen, historien kan jo lære, at hvis man ikke går sammen og bliver enige om at få det her til at køre på en rationel måde, sådan at brugerne kan være tilfreds med det, så får man ikke 5 flade ører ud af sin ophavsret. Fordi sådan var det jo før organisationerne kom til, og sådan vil det også være, hvis vi fjerner dem igen. Godt. Tak skal I have. Tak skal I have.